er at fjerne alt håret fra ansigtet. Derefter påfører du med 1 eller 2 fingre masken i et tyndt lag. Det er vigtigt, at du ikke kommer for tæt på hårgrænsen eller din bryn, da masken kan hænge fast i alle de små hår, du har til at sidde. Det masken den gør, det er, at den går ind og fjerner alle de overskydende hudceller og alle urenheder, du har. Det er vigtigt, at du ikke kommer for tæt på øjnene, da du har enormt tynd hud. Efter masken er blevet påført i et tyndt lag i hele ansigtet, skal den sidde og tørre i 20-30 minutter. Derefter bliver den pilet lige så let af. Så er der gået næsten en halv time, og vi er klar til at hive masken af. Hvis det gør alt for ondt, så kan man lige holde lidt igen med en finger. Efter vi har pilet masken af, har vi renset huden for overskydende maske, og derefter er det vigtigt at påføre en god fugtighedscreme. Og sådan får man frisk og sund glød i huden igen.